var mega dejligt. Kære atleter, og det her det er jo til jer nu i dag. Det kan vi godt tillade os at gøre. Kære atleter, I har gjort det. På alle deltagernes vegne lover vi, at vi vil deltage i disse olympiske lege med respekt og lydighed over for de regler, der styrer dem, så det idrættes ånd, så det kan være til ære og hæder og vores hold. Og så må det klappes. Vigte, sæt dig ned. Tak for det. Ja, på målet, ikke? 30 sekunder. Yes, det blev Grækenland. Den glider ikke. Ej da. Den glider ikke. Anton, hiv fra pokker. Hiv. Det kan godt. Hvor står det henne, hvor mange penge jeg havde? Det er Spanien! Så fair play på ingen med det er Spanien. Vi lader den lige stille op herinde i målet. Kan vi få en fanfare? Det er hold 18. Det er Israel. Og Israel skal også herop og have taget et billede. Og det mest morsomme er, at Kasper også